hvor jeg igen forestiller mig, at jeg står på jagt med en udgangsstilling, hvor jeg står afslappet med løbende pegen opad. Der kommer et eller andet flyvende ind mod mig i den retning her. Jamen, så står jeg i en god fodstilling, cirka 45 grader på den der forventede skudretning. Op her. Hvis målet så lige pludselig kommer til min højre side i stedet for, så i stedet for at komme til at stå og dreje kroppen rundt her, så vil jeg flytte mine ben. Det vil sige, at jeg får øje på målet, går op i min klarstilling her. Højre, venstre, skulder havlbøssen, fra og skyder. Hvis vi igen forestiller os, at vi står fremme her, og målet så kommer den anden vej i stedet for, så går jeg op i min klarstilling. Så flytter jeg egentlig bare mit venstre fod en lille smule ud her. Og så giver jeg mig selv et kæmpe vindue til at kan skyde rundt den vej der. Så vi har en generel afslappende fodstilling. Står i den der, man forventer, der kommer et eller andet fra. Og hvis det lige pludselig kommer andre retninger, så flytter man sig simpelthen efter det. Det er vigtigt, at man bare venter med at skulde havlbøssen, til man har flyttet fødderne. Ellers så får man en kæmpe bevægelse lagt ind i løbende.